Danmarks Radio gerne vil spørge. Hvordan går det med Jens i jeres maraton? Jamen, jeg tror, det går godt. Og hvad er forventningerne i øjeblikket? Ja, forventningerne er, at han kommer i god behold. God behold. God behold. Yes. Han ikke lægger sig ned her, som de andre har gjort. Nej. Men ellers er vi klar til at yde førstehjælp. Det er vi klar med, ja. Det har vi prøvet flere gange. Det er vi klar til. Vi har både gemt vand og varme hænder. Og varme hænder. Vi ved, hvordan varme hænder. Og vi ved, det er vand. Er du der, Jens? Som ikke er for stærkt. Ja. Så er vi fremme med godt 5 timer her, og vi har ikke set Jens endnu. Vi er lidt bekymrede. Vi spørger lige nogle af de interesserede tilskuere. Hvordan går det med Jens i dag? Ja, vi tænker lidt, at taktikken måske skulle have været, at han skulle ligge ved 6 kilometers ballon. Så han løb på et overskud. Ja. Vi tjekker lige med kamera, om han er at se. Det kunne være, at han kan zoome ham ind. Er du der, Jens? Det går meget godt. Jeg skal have nogle nye ben, tror jeg. Det er pisse hårdt. Ja. Det kan jeg godt forstå. Dejligt. Ja. Dejligt, ja. Nu er jeg meget tæt på at smage den der sejens søge. Så er maraton gennemført. Det er flot. Det er fedt. Og den første. Og den første også for dig? Også for mig. Måske også den sidste. Jeg ved det ikke. Det er jo altid, hver gang man er færdig. Ej, jeg vil sige, det kan godt gøres sjovere og bedre. Ja, det kan Så lidt, ikke? Så. Ja. Så mangler 1 kilometer. Ja. Er det bedre nu? Det er til at overskue, men for fanden da. Vi krydser H.C. Andersens Boulevard. God vind. Jeg mærker så små steg af sødme. Den sidste olie. Kom så. Jeg skal lige have brændt den af. Jeg vil gå i seng med noget, der ikke er brugt. Alle kørende holder. Du klarer den. Du kan simpelthen klare den i en spurt nu.
Nu står jeg jo sådan set nede, hvor jeg ikke kan komme ind. Nede ved vandet af Nystabil, jeg ser på en gammel bro. En mand, der løber i båd. Hvor er du står? Taktikken måske skulle have været, at han skulle ligge ved 6 kilometers ballon. Så han løb på et overskud. Ja,